Hej, det er Hanna her, og i dag skal vi ud og spørge en masse unge mennesker om, hvad de synes om ungdomsfolkemøde. Kom. Hvad synes du om at være her på ungdomsfolkemøde? Jeg synes, det er rigtig hyggeligt, fordi der sker rigtig mange ting, og man kan få mulighed for at prøve ting. Hvad er det vigtige ved, at man blander sig som, altså, politisk som ung? Det er rigtig vigtigt, fordi at som rent kommunalt, så er der rigtig mange unge, som ikke kommer ud og stemmer og ikke får lov til at lade deres mening blive hørt. Synes I, det er vigtigt, at der er sådan et her folkemøde? Ja, det synes jeg, fordi det er vigtigt, at folk finder ud af, hvad man kan stemme på og hvad de kan gøre indenfor. Og man får lov til at se ikke kun partierne, men også andre ting, staten står deroppe, og man får lov til at få bedre indflydelse. Jeg synes, det er rimelig vigtigt, fordi vi får mulighed for at mødes og diskutere omkring ting, som vi normalt ikke får mulighed for. Hvad har du for eksempel diskuteret om? Herinde er vi diskuteret om klima. Hvad er det fedeste, som vi har oplevet her? Jeg synes lige umiddelbart, så var det nok sex og samfund. De havde nogle ret fede lege. Det var meget sjovt, og man fik, fik lov til rent faktisk at lave noget, i stedet for bare at stå og høre på noget. Så det var en meget god måde sådan at få deres budskab ud på. Hvad skulle I lave? Den leje, som jeg prøvede, der skulle man sådan underskrive en kærlighedskontrakt, hedder det. Og så skulle man skrive, hvad man ville gøre for sådan at sprede budskabet om lighed på et hjerte. Det er ligesom et sted, hvor de unge kan møde og røre op med politikerne på en eller anden måde, ikke? Altså, det er fedt. Tusind tak.